valgt at kalde mit projekt Tegnehuset, som er en mulighed for at lære at tegne manga-tegninger, eller lære at tegne på mandala-tegninger, stress-A-tegninger. Og man kan lege sådan en boks. Jeg har valgt et legemål i Vestergade, 40 stole inde i Odense gågade. Det passer perfekt. Jeg skal ikke skifte så meget belysning ud, og jeg skal kun renovere en lille smule på det. De oprindelige prøverum, dem vil jeg bruge til tegnebokse, hvor man så sætter en almindelig lampe ind, en lille tablet ind, hvor man kan høre noget musik på YouTube, og så se instruktionsvideo, hvordan man tegner enten det ene eller andet. Og så kan man så lege den på tidsbasis på en halv time, og så frem efter til en time, 2 timer, eller efter hvad man har for. Og så er der sådan en lampe, der lyser grøn, så længe man har legemålet. Og når der er 10 minutter tilbage, så lyser den gul. Og når det er færdigt med tiden, så lyser den rød, og så slukker det hele. Det vil sige, at så slukker tabletten, og så slukker lyset ned, sådan stille og roligt ned, så der ikke er så meget lys i selve kabinen. Og så kan man altså gå ud og ønske mere tid, hvis det er muligt. Man kan bestille online over min hjemmeside. Kan man bestille en bookingtid til de der 5 kabiner her. Med mulighed for at udvide til noget mere. Der er et bord også, og en kontorstol. Og så har jeg så valgt at vise, hvad for en disk jeg har valgt, og hvad for nogle display jeg har valgt. Og så den disk med de 9 rum, det er den, der skal stå i midten. Der skal stå nogen, så man ligesom kan gå ind og finde de ting, man gerne vil have. Forskellige ting, så man kan tage på begge sider. Og så er det muligt, at der kommer en om bag disken også, så man kan lægge separate, selvstændige tegninger ind, hvor der er plantet kopier, så man ikke behøver at have helt Malibu med ind i kabinen. Man kan nøjes med at have en enkelt kopi, og så kan man få den med hjem, alt efter pris og størrelse. Jeg har valgt sådan en kubeopsætning til at stå midt i butikken til en lidt forskelligt, så man ligesom har en god effekt. Og så er der valgt en IKEA, hvor jeg så vil sætte sådan nogle postindsatser ind, som er der på billedet, og dem vil jeg sætte ind i den store reol, og så vil der være mulighed for, at man kan have karton og papir og så videre i den. Så er der den der farvede lampekontrol, jeg vil have ind i de